Gurlund den 1. december 2018. Der kører klokken 6.00 kørelinje 166 mod Nordhavns Godhavnsvej klokken 6.25 kørelinje 13 imod Brøndby Strand Station. Klokken 7.34 kørelinje 166 mod Hellerup Station. Klokken 12.20 kørelinje 13 imod Bellahøj Borup Salé. Klokken 23.40 kørelinje 166 mod Gladsaxe Trafikplads. Klokken 1.45 kørelinje 97 ind imod Rådhuspladsen.